God morgen. Jeg må have noget tøj. Hvad skal jeg så have på i dag? Nej. Nej. Hvorfor har jeg overhovedet det? Hov. Nej. Jeg har nærmest ikke noget tøj. Nej. Der var den. Ah, perfekt. Måske skulle jeg rulle lidt op. Det var weekend. Og ja, jeg rydder op på min måde. Ved at lægge det hele i en bunke. Sådan. Så er der ryddet op. Nå. Jeg havde en eller stille. Kan vi vide, om Sara er hjemme? Jeg vil lige se. Jamen, det gør ikke så meget. Nej, det gør det ikke. Altså, jeg glemte at sætte den på, men er det ikke lige meget? Jo, det gør ikke noget. Jeg bliver altså så misundelig, når jeg er hjemme ved dig. Hvorfor? Fordi du har sådan et stort hus. Eller værelse. Synes du? Det eneste, jeg har, er lidt tøj og, ja, en seng, tv, telefon og borde, et skab og et spejl. Jeg har en lille bitte smule tøj og et lille bitte skab og en lille seng. Jeg har en meget umoderne telefon. Jeg har ikke en iPhone. Det har jeg heller ikke. Jeg har ikke engang en tv. Slap af. Bare så misundelig. Det gør det heller ikke så meget. Nå. Jeg skal lige rene min seng. Kalder du det der rigtig en seng? Ja. Og kalder du det rod derovre? Eller skal jeg kalde det for et kaos? Hvad gør det? At rydde op? Det er bare en bunke. Det er ikke rydde op. Jeg ved det. Så. Du er meget teenager-agtig. Ja. Gør nærmest aldrig, hvad min mor siger. Det er dejligt, det er weekend. Så vi ikke sådan, at der er nogle af drenge derhjemme? Kom nu. Okay, så. Yes. Hvorfor vil du egentlig det? Kan vi ikke bare gå? Jo. Hvorfor gik vi egentlig ud i parken? Fordi jeg tænkte, at drengene de elsker at være i parken og skate. Seriøst? Hvad laver du? Hvad laver I? Jeg prøver bare at lade dem I ved nok. Skate. Du prøver at lære os at skate. Vi er totalt gode til det. Totalt gode til det, og jeg slår mig slet ikke. Overhovedet ikke. Kom nu, Tumper. Vent! Undskyld! Så. Kom, Sara. Sara. Sara! Hvad?
vi ses senere. Kom nu, jeg kommer. Hvad? Jeg har ingen idéer. Kom. Åh nej, hvad er der? Hvad er der? Jeg tabte min ring. Åh, vores venindering. Jeg glemmer at tage den på. Ja, det gjorde. Jeg troede ikke, du var sur over det. Det var fordi, jeg lød som om, jeg ikke var sur over det. Du havde det også på i parken. Det ved jeg godt. Jeg går nu. Ja, ja. Sarah, vent. Jeg tror, jeg har fundet den. Hæ? Er det den? Åh, tusind tak. Undskyld, jeg blev sur på dig. Nej, det var mig, der blev sur på dig. BFF'er? BFF'er. For livet. Jeg må til at gå. Okay. Vi ses i morgen, nok. Ja, klart. Det er det bedste ved livet. At have en BFF. Jeg glemte en aftale. Min aftale, min aftale med drengen. Hallo? Det er Stella. Ja, du kommer bare. Selvfølgelig. Ja. Hej hej. Så er det bare at vente. Jeg har det. Jeg skal ned med tøpper. Jeg er jo lige klædt om. Nej, jeg mener, jeg skal til at klæde om. Problem. Jeg har ikke noget tøj. For rødt. For tøset. Ikke tøset nok. For kedeligt. For drenget. Hvorfor skulle jeg have vintertøj på indenfor? Nej. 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 Perfekt. Jeg er bare så fantastisk. Henrivende flot. Wow. Måske skulle jeg rydde lidt op. Vent, det er ikke nok. Øreringe. Måske skulle jeg heller ikke have det store hjerte på. Ja, den. Nå, hvor kom jeg fra? Nå ja, jeg skulle rydde op. Så er jeg færdig. Så lang tid kan det da heller ikke tage. Elsker du også at klæde om, hvis du skal have, du ved, gæster eller på besøg? Nå, jeg vil bare godt have lidt pænere tøj på. Okay. Men du har da godt nok ændret stil. Ja. Hvor meget makeup har du lige? Synes du, det er for meget? Måske lidt. Whatever. Yeah, whatever. Nå, skal vi forlade vores lektier? Okay. Er du færdig? Ja, det er jeg. Er du? Nej, jeg mangler stadigvæk matematikken. Mener du ikke dansk? Nej. Jeg er faktisk blevet bedre til dansk end matematik. Hold da op. Du har ændret dig. Jeg må tage hjemme. Okay. Vi ses i morgen. Ja, vi ses i morgen. Tid til at rejse seng.
Hvorfor skulle jeg også vågne nu? Åh nej, det er mandag, Ups. Lige meget. Okay. Skoletid. Make-up. Åh nej, jeg kommer for sent. Ikke make-up alligevel.